Per Møller Bruun, og jeg er født i Skagen i februar måned 1917 som søn af fisker og skipper Niels Bruun og hans kone Marie. Min far var som sagt fisker og skipper og direktør for den startede Andelsforeningen. Han var en ret interessant mand. Han havde en stor interesse i fiskernes uddannelse. Han startede Fiskernes Aftenskole, som han så benyttede til undervisning af fiskere, når de kom hjem efter turen ud. Det var selvfølgelig noget en trættende ting at gøre. Men den var til stor opmærksomhed i den skole, og det vil jeg lige, synes jeg, fortælle. Ja. Min far blev kaldt til Hans Kongelige Højhed fra den 8. Og så sagde den kongelige højhed til ham, Niels Bruun, du har gjort et vældig stort stykke arbejde. Nu skal du være Dannebrogsmand. Og så sagde min far, nej tak. Så sagde kongen til ham, du skal tage imod den, og så satte han korset på hans jakke, og han bar det kun nogle enkelte gange, men han var Danmarks yngste Dannebrogsmand. Han var 31 år gammel, da det skete. Min mor var af fiskerslægtfamilien Møller, Pi Møller, som jeg er kaldt op for. Og var det i Vesterby eller Østerby? Det var i Kappelborg. Nej, Kappelborg. Ja, det var Kappelborg. Begge var fra Kappelborg, ja, som var altså kommet til lidt op dengang. Ja. Og, hvor kom de fra? De var Skagborg. Det var i Skagborg. Hele Skagborg, hele vejen tilbage. Ja, ja, altså Skagborg i mange generationer tilbage. Ja. Men ellers stammer familien var nok dels, ja, der er jo blandt andet ikke selvfølgelig nok et norsk et sted, og et tysk et sted. Og jeg har også noget fransk, har jeg fået med. Men du er rigtig Skagbo. Ja, ja, og kæreste venner. Ja. Det er der ikke en, der tvivler om. Nej. Men så kom du i skole? Jeg er ikke i skole her, i den så vanlige skole her. Nede på Kappelborg? Ja, Kappelborg skolen. Og så hvordan var det at gå i skole dengang? Hvad år var det? Ja, jeg gik vel i skole fra 1923, eller 23-24, og så til 1932. Hvordan var det at gå i skole dengang? Ja, det var de lærere, der kom her til byen, var måske sådan lidt ejendommelige. Men jeg fik da læst en del, lært en del. Vi havde altså en glimrende engelsklærerinde, det var Minna Holst. Nå. Og der var også andre af lærerne, der var, men der var også nogen, der var jo altså ikke, måske ikke så særlig fremragende. Men jeg blev færdig her i 1932. Altså med almindelig skole? Ja. Syv år, eller hvor meget? Ja, syv år her. Nå. Og så i 35 fik jeg så studentereksamen. Hvordan er dine forældre råd til, at du skulle læse? Eller hvordan kom det så? Det var ikke så forfærdeligt dyrt. Jeg boede på et pensionat i Jørgen. Nå. Og det betalte jeg 80-100 kroner for om måneden. Nå. Det var den tid, hvor det var stadigvæk. Hvad årstal snakker vi om nu? Så? Det er fra 32-35, boede på et pensionat i Jørgen. Og jeg kan huske, at jeg betalte skolepenge. Nå. 20 kroner om måneden. Det blev man jo heller ikke sådan lige fremslået. Men hvor meget penge tjente I nogle penge dengang? Altså min far har været en meget dygtig fisker. Nå. Han indførte en anden kutter, der hedder Hagtypen. Nå. Det er mindre fartøj med meget stor maskine, og den kutteren hed Maja, og blev bygget her i Skagen. Og så hvor blev den bygget? Den blev bygget her i Skagen. Ja, hvor? Op på et værft her, jeg kan huske, der var et værft her. Carlsen, ja, eller Nippers, der var kommet dertil. Nå, ja. Men han har boet en overgang i Lemvig og fisket ud af Thyborøn Kanal. Og der sagde de, at kullerne de løb efter Maja. Nå. For han fiskede så enormt. Nå. Og var altså, som sagt, en ret velhavende mand, da han sluttede af. Hvor bor I? Hvor er dit hjem henne? Nede på Havneplads 14. Nå. Det ligger ved siden af det gamle isværk. Ja, vel, så, ja. Og der voksede jeg op der, og der var jeg selvfølgelig rendt rundt på havnen. Og allerede da jeg var 6-7 år gammel, der var første gang, jeg forsøgte at drukne mig selv ned i havnen og blev fisket op fra bunden. Hvad skete der? Der skete ikke andet, jeg blev fisket op heldigvis i en torskekisse. Faldt du i havnen, eller? Ja, det gjorde jeg. Nå. Og det var sket i middag. Har du nogle søskende? Ja, min søster var Ingeborg Jensen, som var bibliotekar her i Skagen i mange, mange år. Hun var gift med en lærer. Så, men familien var ikke stor, men ellers er familien Bruun, der er mange her. Der er altså familien Anders Bruun. Og der er jo efterkommer Poul Bruun i Aalbæk, og Nina Bruun er også i Aalbæk, flytter nu til Skagen, og andre Bruuner er der. De har Hører de sammen alle sammen? På en eller anden måde? Ja, altså det Bruuner-familien, de var altså meget, meget energiske. De beundrede hinanden stort set, og de var dygtige alle sammen.
derfor er det sådan set morsomt, at jeg har blivet ved med at kunne holde kontakt med dem. Ja. Og jeg også og det gør du stadigvæk? Og ja, i høj grad. Ja. No. Om det så i dag har jeg snakket med en af dem. De kan godt lide, at vi snakker sammen om gamle dage. Ja. Ja. Men så efter jeg var færdig i Jørgen i 1935, så begyndte jeg student, så studerede den med Polyteknisk Læreranstalt, som det hed dengang. I København? Ja. Og der blev jeg så i 1941, fik jeg min eksamen der som civilingeniør. Ja. Og derefter så skulle jeg så se, at have noget ved stille. Så gik jeg hen i Vandbyens direktorat og sagde, om de havde noget arbejde for mig. Ja, jeg kunne komme derfra, så var Skagen. Det var dengang, vi begyndte at tale om de store udvidelser. Hvor årstil var det? Det var 1941. Nå. Og jeg blev flyttet. Jeg havde kontor her i Skagen og fra Sovn, og jeg lagde de nye udvidelser af Skagenhavn, som nu er gennemført, er stort set lagt ud af mig for mange år siden. Nå. For selvfølgelig havde distriktschefen dernede og snakke med dig om. Hvad var det? Det var N.H. Rasmussen. Nå, der var sin ikke Gerhard. Gerhard kom meget senere. Nå, det var senere. Langt senere. Ja. Jeg har arbejdet sammen med i Lemvig. Nå. Og jeg var i Lemvig distrikt. Jeg kan se, jeg kom ind som soldat først i 12 måneder. Hvor var det henne? Det var i Holbæk. Hvornår var det? Det kom ind i 1942, slutningen af 1942. Hvad med krigen? Hvordan? Ja, der var jeg endnu som soldat i krigen og var med til en hel del dage. Hvor var du henne? Ja, jeg var dels i Holbæk, dels var jeg i barakkelejren ude på Amager. Nå. Og vi frygtede det rundt, havde nogle skærmysker med tyskerne, og til sidst så endte det med, at hæren blev afvæbnet osv. Men det var ikke behageligt, for vi havde jo besked om, at vi skulle hilse på tyskerne. Ja. Og det var ikke morsomt. Nej. Og, men, du var altså ikke her i Skagen? Nej. Under krigen, der var jeg altså først og fremmest i Lemvig distriktet. Jeg arbejdede på strækningen der fra Akker mod nord, altså hele vejen ned til enden af sydenden af Nissum Fjord. Jeg var tilsynsfører ved bygningen af det store dige på Nissum Fjord. Det var et dige, der var 15-16 km langt. Og jeg var ikke mere end 24 år gammel, og så blev jeg sige, at jeg havde en arbejdsstyrke på 115. Det havde jeg aldrig prøvet. Men hvad med familie? Familie? Jeg blev gift, mens jeg var i Lemvig, meget hurtigt med... Hvordan det... Ja, jeg blev gift med Elisabeth Hjort. Ja, hvordan fandt du hende på? Her i Skagen. Nå, du var altså hjemme og besøgte dine forældre? Ja, jeg var her. Mig, hun var altså... Hvor kommer hun ud af Hjort-familien? Ja, det gør hun. Der er flere Hjort-familier. Ja. Der er en Hjort-familie her, det er også en gammel Skavbo-familie. Ja. Men hendes mors familie kom fra Løkken eller Lønstrup, og de var en norsk afstamning. Men vi blev der gift i 1942, hvad det var. Ja, i Skagen Kirke. Ja, tak skal du have. Det var med stor. Der var undtagelsestilstand. Og jeg kan huske, at vi blev fulgt hjem. Vi skulle have pas til alt muligt. Vi blev fulgt hjem af betjente. Da vi skulle med toget om morgenen, så blev vi fulgt til toget af betjente. Og det var, hvem var præsten? Præsten, det var en mand, der hed Våge Bæk. Han var i... Eller provst. Han var provst her senere hen. Og han var også til stede, da vi 25 år siden fejrede vores sølvbrøllup, og det blev fejret på Traneklit i gang med Skagen. Hvor mange var med til jeres bryllup dengang? Dengang, det var en 50-70 stykker. Hvor blev det holdt henne? På Traneklit. Nå, ja. Bryllup, det blev holdt oppe på, oppe i Vesterby, ved, hvad hedder den her pension? Ja, Marienlund. Ja, det kan jeg tydeligt huske. Ja. Navnlig om morgenen, hvor vi skulle op med tog meget tidligere, så kom der et par betjente, det var, vi burde vandre ned i gaden under politisk kort og alt muligt andet. Men det skete, så var jeg i Lemvig indtil 1949, og der arbejdede jeg meget på kysten, skrev for de første dele af min doktorafhandling. Vi skrev der, og den var skrevet om Limfjordstrangerne, hvor jeg så hævdede, at der var ikke nok bevis for, at man skulle lukke Thyborøn Kanal. Hvor har du lært alt det der hen? Det lærte jeg altså. Dels havde jeg eksamen fra Danmarks Tekniske Højskole, og dels lærte jeg af mine kolleger. Jeg blev kastet ud. Jeg var meget ung, der blev sat ud på nogle af de opgaver der, men jeg kunne lide det. Og nu var jeg altså fra Skagen, og Skagen er det, man kalder et vejrhårdt sted. Og det her, jeg kan jeg godt lide. I Florida, hvor jeg har været i masser af år, det skal komme tilbage til senere, der var jeg ude med hurricanes. Og jeg føler mig jo hjemme, når det blæser sådan. Det passer mig godt. Men din ungdom her i Skagen, inden du begyndte med alt det der, der må du jo have haft nogle
Er der nogen tilbage af dem fra den gang? Jo, jeg har nogle af mine gamle klassekammerater. Snakker du med dem? Og... Ja, det gør jeg. Hvem er det? Holger Møller op i Vesterby og Helge Hjort Nielsen, som er ude på det her hjem derude på Lindevej. Jeg ved så, det er dem, jeg snakker med dem. Ja. Og de kommer lige og besøger mig nede i museet. Ja, det gør de. Ja. Og det er sådan set meget morsomt, at jeg holder kontakten der. Men så, ja, der er... Jeg tror nok, jeg skal fortælle den her begivenhed, for den har gjort et stort indtryk. Jeg afleverede min doktorafhandling, der havde at gøre med... Hvorfor gik det hen? I København. Hvornår var det? Det var i 1952. Nå. Og så rejste jeg derefter til USA som Fulbright Fellow. Nå. Hvad vil det sige? Ja, det vil sige, at jeg fik et legat, der var skabt af en senator, William Fulbright. Nå. Og det fik jeg fik det hele betalt. Ja. Og der lad mig fortælle også en sjov historie der. Ja. Jeg fik af en eller anden ejendomlig grund førsteklasses billet på SS United States på deres 7th voyage, den 7. tur over landhavet. Ja. Ja. Og ved samme bord sat min sande general George Marshall med Marshall-planen. Så jeg fik en ordentlig indføring. Jeg fik en god uddannelse i USA. Ja. Og jeg kan endnu i søvne synge My Old Kentucky Home. Ja. I var Kentucky. Ja. Det sang vi altid for. Hvor var det, siger du? Det var i 1952. I 1952. Så var jeg derovre. Ja. Ja, jeg var altså i USA en 7-8 måneder og forskellige steder i USA, hvilket blev til en helt stor fordel for mig i mange henseender. Og der er en interessant historie der. Min samarbejde derovre var Hans Albert Einstein Jr., Einsteins søn, og vi blev gode venner. Ja. Einstein kunne godt lide at snakke tysk til mig, for det kunne de andre ikke forstå. Han var altså højt stilling professor i Berkeley, Universitet Berkeley i Californien. Ja. Og da jeg så kom hjem, så forsvarede jeg min doktorhandling, og der var der skete det interessante, at jeg havde hævdet, at det ikke var nødvendigt at låne til Brøndkanal. Og det har jeg gjort med en masse beregninger. Ja. Og det kunne de jo ikke lide i ministeriet i Vandbyens Jurel, så de forbød udgivelse af min afhandling. Nå, så trådte Danmarks Tekniske Højskoles Lærerråd sammen, hvor efter 68 professorer stemte mod 68 for, at ministeriets forbud skulle ignoreres, da vi havde demokrati og videnskabelig frihed i kongeriget i Danmark. Ja, der fik de en ordentlig en. Det endte jo med, at Mandelbysjøren måtte gå af, og chefingeniøren han døde, og en hel. Så grunden til, at jeg fik stillingen der, det var, at staten Florida var i nød. Der har været så mange hurricanes. Kysten så forfærdelig. Altså tornadoer. Og hurricanes. Ja. Og så skulle der gøres noget ved det, så trådte de sammen, og så blev de enige om at henvende sig til Hans Albert Einstein, for han havde en stor erfaring, og på mange, mange måder. Ja. Og så skrev Einstein et håndskrevet brev til dem, at det de krav, de stillede, var meget høje. Han kendte kun én eneste person i verden, som kom tilbage en chance for at opfylde det, og det var altså mig. Ja. Da de fik det brev, så ringede de til mig og sagde, kom i morgen. Det gjorde jeg ikke, men jeg kom en måneds tid senere hen til i december 1954, og så var jeg der i 12 år og blev ved med at komme der. Jeg oprettede deres kystdepartement, deres laboratorium, og jeg gennemførte nogle love, som har vist sig at være ganske gode. Ja. Så jeg har sådan set... Hvem betaler dig altså? Staten Florida. Staten Florida hele vejen igennem. Og, hvor bor I henne i Florida? Ja, vi har boet i mange år i den nordlige del af Florida, hvor vi havde det her store faciliteter med laboratorier, som jeg skabte derovre. Nu bor vi i staten South Carolina, ude på en ø og landerhavet, for klimaet er noget bedre. Ja. Klimaet i Florida i disse dage her er den 35-38 grader hver dag. Og det jeg kan godt klare det, men familien kunne ikke lide det. Nej. Og der bor vi så nu. Men hvad så? I har jo også nogle børn. Ja, hvornår kommer de? Ja, altså børnene, de var begge to født i Lemvig. Og vores datter gik i skole ganske kort tid i Danmark. Drengen har aldrig gået i skole i Danmark. Han har aldrig lært dansk i skole. Nå. Han kom til USA, kom i amerikansk skole. Ja. Og hvad hedder han? Han hedder Niels. Niels Brun. Efter min far, Niels Brun. Og pigen hedder Britta Brun. Hun er læge. De har en ret ejendomlig, lad os bare lige fortælle det, for det er helt usædvanligt. Ja. Først så blev de født i Danmark, opdraget i USA. Ja. Hun rejste hjem og fik en dansk studentereksamen, kunne ikke tåle klimaet i Florida. Og så blev hun senere hen, stod med, hun fik en hvad hedder medicinsk
doktorat. Ja. Og så tog hun eksamen også i USA. Hun er dansk og amerikansk doktor. Nå. Og så er hun dansk doktor med på toppen af det. Så hun har gjort karriere. Hvor er hun nu så? Hun er i Frederiksborg sygehus. Hun er overlæge og leder af en forskningsafdeling. Nå, ja. Hun er arvet, hun er arvelig belastet. Ja, det må være, ja. Og drengen, han er, fik, der er aldrig gået i dansk skole. Nå. Hvad laver han? Han er civilingeniør. Han fik en eksamen i Norge, for jeg var i Norge i så mange år, så fik han en norsk eksamen. Ja. Derfor fik han en dansk doktorgrad. Og nu er han afdelingschef ved F.L. Schmidt. Og laver sådan i København, masse, eller? Ja, det er i København, ude i Valby. Hvad laver din kone? Min kone er farmaceut. Nå. Men jeg krydsede jo hende, så hun har aldrig nogensinde rigtig brugt sin lærdom. Var hun her på apoteket i Sverige? Ja, hun var her på apoteket i Sverige, så hun altså fik i Sverige. Var det, hvor vi lån? Ja, det var vi jung, ja. Og Gregersen. Ja. Begge ja. To. Ja, vel, ja, hun har nok nogle historier. Ja, det kunne jeg forestille mig, fordi jeg var også meget speciel. Ja, det var meget specielt. Ja. Men som sagt, så mens jeg var der så i Florida, der blev jo lejlighed til at omgås en masse folk. Jeg synes lige, jeg nævner, jeg var jo altså statens absolut sagkyndige rådgiver. Ja. Guvernøren i Florida, jeg deltog i kabinetsmøder. Nå. Så en gang så sagde ringer så chefen for kabinettet til mig og sagde, jeg har en opdrag til at være der i vej. Det er det i vej, at Jacqueline har fået en ny badedragt, og hun har en sted at show off. Nå. Så sagde jeg, hvad betyder det? Det betyder, at J.F. Kennedy har ringet til guvernøren og klaget over visse forhold nede et sted i Palm Beach, hvor der var altså kysterosion. Ja. Og nu er jeg blevet anden måde at øjeblikkeligt sende dig derned. Jeg har en plan igennem for John F. Kennedy, som var en meget interessant og veldig velbegavet mand. Jeg har altid sagt, at han er den bedste student, jeg nogensinde har haft. Mødt ham? Jeg sad sammen med ham og lavede John F. Kennedy? Ja. Og jeg kom til at kende hans bror, Attorney General, Bobby Kennedy, som jeg også har snakket med osv. Hvornår var du så i rejse til Amerika? Det var 1954. I 54, og i den periode fra 54 op til i dag, der har du boet derovre? Ja, altså boet derovre, jeg skal sige dig, det skete sådan, at der var på et vist tidspunkt, så begyndte de jo at lugte sådan lidt olie og gas i Norge. Ja. Og så lavede Stortinget i Norge en lov. Ja. At der skulle hjemskrives 3 nordmænd, der skulle hjælpe med at sætte den udvikling i gang på forskellige måder. Ja. Og de skulle så starte uddannelsen af andre nordmænd ved universitetet i Trondheim. Nå. Og der var en af dem, der blev udpeget. Og der kom der straks det frem på det tidspunkt, hvor vi er amerikanske statsborger. Og du ved nok, at jeg skulle være kongeudnævnt embedsmand, og det blev jeg. Men så kom der noget råd igennem. Der var nogen, der sagde, at vi kan ikke have sådan en udlænding sindet her. Så sagde de simpelthen, kære, at en udlænding, han er dansk. Så blev der holdt et statsråd. Nu kommer der en historie, som nordmændene de elsker. Ja. Da de havde gjort vrogl over det her, så sagde hans kongelige højhed, kong Olav den 5., så længe han er ydpægt af mig, så er han norsk. Nå. Færdig. Nå. Ikke mere. Nej. Det så jeg fik... Men er du den statsborger? Nej, jeg er amerikansk statsborger. Men jeg fik altså norsk statsborgerskab. Kongen gav mig det på stedet. Du er ikke den statsborger i dag? Nej. Nå, vil du være derovre? Jeg stopper aldrig. Nej, for det er tidspunkt, så stopper vi jo. Nej, altså, vi vil blive ved med at være derovre, så længe vi kan. For vi har et hus derovre, og der bor vi i... Men hvis man tager det, at du går ind og bliver syg, for eksempel, ikke? Vil du så komme hjem og... Nej, det tror jeg ikke. Nej, for jeg kan ikke få nogen service her i landet, for jeg er amerikansk statsborger, men jeg får ganske god service derovre. Det er helt sikkert. Og det samme gælder min kone, som er fortsat statsborger, men hun er dansk emigrant til USA. Nå, det hedder Green Card, så hun er altså amerikaner, der kommer et stykke. Og vi befinder os godt derovre, fordi vi bor ude på den her ø, ude af Landerhavet. Hvis du kom til den ø, og så på Sønderstrand og Nordstrand, så kan du sige, hvor er det? Hvor er jeg? Det ene eller andet sted. Så vi kan godt lide at være der. Vi kan godt lide at være der, ja. Har I mange venner derovre? Ja, vi har mange venner, og de er jo alle mulige nationer. Ja. Hvorfor kommer du så hjem her? Jeg skal hjem og se til det her hus, og så udstille I nede ved havnen. Ja, og hvad er det så det for en udstilling, du har? Det er den, som du har været med til at yde det bidrag til. Hvorfor laver du det? Nu skal du høre, jeg har lavet så mange modeller rundt omkring i verden. Ja. Og jeg har arbejdet mig i Norge, jeg har arbejdet i Spanien, jeg har arbejdet i Florida, i South Carolina, jeg har arbejdet mig i Indien, i Australien, i New Zealand. Ja. Og her i landet har jeg selvfølgelig arbejdet mine år. Så sagde jeg til mig selv, hør en gang, jeg synes... Folk spørger mig, hvad jeg skylder Danmark, så siger jeg, at jeg skylder Danmark min kone. Ja.
Men det andet, det var altså en sag for mig at vise jer, hvordan Skagen Odde den er opstået, hvordan vi kan operere med alle mulige ting. Du ved, vi har masser af ting dernede, og vil du ikke komme ned og gå det igennem nu, for nu er det altså helt fantastisk. Men hvad får dig til sådan en ildhu med det? Fordi at, som du sagde dengang jeg kom her, at der ikke været så mange ind at se det. Og det er ligesom, hvad er det, der er imod det? Altså, vejret har jo været... Hvad er det, der er imod det? Altså? Der er sådan set ikke, jeg vil sige, der har været... I den sidste tid, i de sidste få dage, har der ikke været mange. Nej, jeg mener fra starten af. Fra starten af, der må jeg nok sige, at der mente man jo det ude i heden, det var det helt store. Og det var mig, der skaffede dem pengene til at udarbejde det projekt. Ja. Men så planlagde de, efter min mening, så dårligt, at jeg vil ikke have med det at gøre, for jeg skal sige dig, at jeg sagde til dem, det går neden om og hjem. Ja. Det fortalte jeg dem. Ja. Og det kunne de jo ikke lide. Nej. Men jeg fik jo, det er jo mig, der har vist, hvordan det skulle have været. Ja. Hvordan tog du så blivet an med det andet der? Jamen, det... Det koster også masser penge. Ja, det har kostet næsten 3 millioner kroner. Ja. Ja. Hvordan tog du blivet an med det? Jeg har jo altså åbenbart været i stand til at tjene så strække mig til at gøre det. Og det er jo derovre... Fordi, tror du ikke, der er mange skavbord, der tænker, hvordan har du råd til det? Ja, det er godt, du sagde det med skavbord. Jeg kan sige, at skavbordet kan jeg godt lide at komme derned. Ja. Og de kommer og snakker med mig. Ja. Og vi snakker om familie og alle mulige venner, fælles venner og bekendte. Ja. De kan godt lide skavbordet. Spørger de om det? Ja, de gør. Og, hvad siger de til dig? De siger, hvorfor gør du det her? Det vil jeg ikke sige, at de har, så mange har spurgt om, fordi jeg har altid, når det er kommet op, så har jeg sagt, hvis du læser i det her program, som er brochuren, som jeg lige gav dig nogle stykker af, så kan du læse, at der står der, at det er gjort ud af kærlighed til Skagen. Ja, ja. Og det er nok alligevel det, der kommer det nærmest. Men selvom du nu siger, at det er kærlighed til Skagen, så vil du alligevel ikke hjem og være her det sidste. Altså, vi bor jo i et ideelt klima. Ja, men er det ikke her også? Ja, ideelt. Din far og din mor lever her. Jeg kan godt leve her, ja. Men derovre, der har vi jo 300 solskinsdage om året. Ja, ja. Og jeg går ned og henter fisk ned ved båden her, som jeg går her i Skagen. Ja, ja. Og vi har det i for sig ganske udmærket der. Det har vi. Hvordan synes du, systemet har behandlet dig? Systemet, altså jeg kan ikke sige andet, nu har jeg, nu får du mig til at fortælle dig følgende. Jeg har nu modtaget den 15. belønning for mit arbejde rundt omkring i verden. Af de 15 belønninger er de 7 internationale. Jeg er den højest dekorerede kystingeniør i verden, og sådan set deres næstår, mentor og alt det der. Jeg blev behandlet så kolossalt godt i Florida og USA, men jeg har også gjort et stort arbejde. Men hvad med her i Danmark? Her i Danmark kan jeg ikke sige, at jeg har jo et godt forhold til, for eksempel, jeg kan lige være ved kystdirektoratet i Lemvig nogle dage. Vi arbejder sammen med dem. Og i løbet af en tid, og hvis du går derned i dag, så vil du se, at der er allerede ting oppe. Vi får en stor væg med kystdirektoratet. Så arbejder jeg med Miljøministeriet, og jeg arbejder med Naturfredningsforeningen. Og kystdirektoratet, det er Trafikministeriet. Så jeg har altså, jeg kan ikke sige andet, altså, at det er sådan set ser rigtig godt ud. Det eneste lille negative islet, det er jo altså sådan dem, der mente, at jeg var en udbryder, der kom her og skulle ødelægge det ud i heden. Altså, det var fuldkommen. Ja, hvad synes du om kommunen, altså dem, der har været, altså nu, det byråd, der er nu og det, der var før. Hvad synes du om, hvordan synes du, de har behandlet dig? Jo, altså, der vil jeg nok sige, der synes jeg ikke, at de har været særlig nøgterne. Det har de ikke været. Hvordan skal det forstås? Ja, det vil sige, at de har aldrig rigtig forstået, hvad det er, jeg ville gøre. Har du forklaret dem det rigtigt så? Ja, vi har, du kender Kurt Kirkegaard altså godt. Kurt Kirkegaard kunne ikke rigtig lide mig. Hvorfor tror du ikke det? Fordi jeg sprang jo fra det der år. Nå. Jeg forudså jo, at det skulle gå ned om og hjem. Du kan opstå, det er ikke... Kunne han ikke... Nej. Nå, det hvorfor tror du ikke, at han kunne det? Dimensionen var ikke stor nok. Nå. Du er nok. Men var det ikke fordi, at du var jo også startet på dit samtidig næsten? Jo, ja. Tror du ikke, det var tror du ikke, men husk på, jeg startede det. Det var mig, der startede det. Ja. Også det derude, det var mig. Ja. Men så kørte det vildt. Ja, helt vildt. Ja. Og jeg var meget uenig med ham, Hauerbach,
som bliver altså smidt ud også. Ja. Og jeg var uenig med det hele setup. Men jeg sidder, det var mig, der skaffede pengene til projekterne det derude. Ja. Ja. Det har jeg jo i høj grad gjort noget for. Men jeg vil ikke være med til det derude, for jeg synes, det er jo... Hvad synes du så om nu? Derude nu? Jeg kender ikke Hans Nielsen. Ja. Nu kører de det et par år, og så vil han nok lave noget andet noget ud af det. Jeg tror ikke, han... Men var det et sted for dig at komme ud, hvis det var? Det har de spurgt om, det har vi sagt nej til. Vi hører jo hjemme ved havnen, det er, du kommer der, du kan jo nok se, hvor vi, hvor vi er. Og det er et godt sted at være dernede, hvor vi er. Er det så et, du har... Har du købt det der, eller er du bare lejet ind, eller? I øjeblikket lejet ind. Jeg købte fabrikken. Ja. Men så solgte jeg den igen, og nu er jeg lejet ind hos de her firmaer, som Tage Møller, hvad det hedder, som ejer det, og jeg betalte sådan en fast lejer. Ja. Det var nødvendigt. Men det er jo ikke dig, der står for det nu, er det det? Er det ikke en fond, eller hvad? Jo, den hedder Elisabeth Pia Brun Fonden, de står for det nu, og skal altså så drive det videre. Ja. Men jeg yder jo stadig et meget væsentligt bidrag til det. Ja, ved din ekspertise. Ja, og så ved at give også gaver til dem, og alle de nye ting har jeg betalt. Hvordan det opfatter du? Oplevet erhvervslivet her i byen? I den periode, hvor du har startet det der op? Det var jo ikke så længe før, jeg sagde, Dina, hvis du skal have noget støtte til det der, så må du gå ned til havnen, og der er født og opvokset og så videre. Jeg fik straks dem med mig dernede, Werner Broberg, FFI, Henning Jensen i Skagen Nye Isværk, og ikke mindst Vicky Mikkelsen. Jeg fik Susanne Røntved, jeg fik alle, Peter Antonsen, de var alle sammen med mig, og Carstensen, alle sammen. Ja. Og de udstiller, der er 30 industrier, der udstiller dernede nu. Og det er så fint. Så jeg har et vældig godt forhold til industrien, for jeg kan sige dig, min uddannelse er jo industri. Det er ganske noget specielt industri, men altså, den har virkelig meget at gøre med industri. Jeg er vant til at lave økonomiske analyser og så videre. Det kan jeg arbejde udmærket sammen med dem dernede. Så, og jeg arbejder sammen med Kystdirektoratet, det går fint. Og så er det selvfølgelig og Miljøministeriet i høj grad. Hvad laver du så, når du er fri? Jeg er aldrig fri. Har du ingen hobby? Hvad er din hobby? Har du ingen hobby? Du tror, jeg har skrevet nogle helt lille bøger. Ja. Og min hobby har været at skrive bøger. Jeg er en under trykning nu. Det skal være den sidste, for min kone kan ikke holde det ud. Nå. Men hobby er, at jeg har engang været spillet meget på klaver, og det er ikke blevet rigtig til noget mere. Jeg har også spillet piccolo i FDF's orkester i Skagen. Og ved Trolle? Ja, ved Trolle. Trolle var min dirigent. Ja, det kan jeg regne. Han var god. Var du FDF'er? Ja, det var jeg. Jeg var medlem af det orkester i mange år. Det var sådan lige ved, det var Lønstrup også. Der var Lønstrup også. Ja, det var Lønstrup med. Der var Ejner Borg inden for Sømandshjemmet, og der var Jens Anker Jens Nielsen hernede, og Poul Munk. Poul Munk havde en lille piccolo, som jeg arvede. Og efter 15-20 års forløb, der kom Poul tilbage og sagde, at han var lov til at få den tilbage igen. Og det fik han. Så det er, jeg har hobbyer, jeg går en del i naturen, kan også stå på strandene derovre. Jeg har færdes på alverdens strande. Hvor gammel er du nu? Jeg er 86. Jeg har arbejdet i 38 forskellige lande. Kan du holde til det? Er du træt? Jo, altså jeg vil nok sige, når jeg har gået her en hel dag og været dernede i 3-4 timer, så er jeg træt. Ja. Og så skal jeg sige det, hvad jeg gør. Hvad gør du så? Jeg drikker en akavit. Drikker en snaps? Ja. En enkelt? Jeg har sådan et batteri af norske akavitter. Glem ikke, jeg har været i Norge i så mange år. Og jeg er selvfølgelig interessant for dig at vide. På den ø, hvor vi bor, der indførte jeg jo det Aalborg akavit. Og den koster kun 2/3 af det over, hvad den koster her. Og vi kan købe rød Aalborg og gul Aalborg og jubilæums akavit. Og vi kan købe 6-7 forskellige slags dansk ost. Og vi kan købe sild på vores supermarked, og de kommer fra V.G. Mikkelsen. Så der kan du se, der får du indtryk af den industri, jeg har været sammen med. Jeg tænker på det, jeg skal også have via dig. Hvad mener du om Poul Jacobsens teorier? Vi har for mange år siden bag Kystdirektoratet i Lamin, en forsøg, de lavede. Og der kom rapport efter 2-3 år forløb, hvor der står, at de vil ikke anvende det. De vil ikke anbefale det til anvendelse, og de vil ikke på nogen måde yde nogen støtte til det der. Hvorfor? Fordi det ikke virkede.
så lavede vi omfattende forsøg i USA, som jeg også var med til. Altså omfattende forsøg, ja. Virkelig store forsøg. Ja. Og efter 3 års forløb udstedte de en erklæring, sagde jeg, at det var ubrugeligt. For det laver ikke sat. Altså det er jo bare det, at... Hvorfor han tror jo på det der? Ja, han har jo ikke nogen baggrund. At sidde med ham, det er jo en skrækkelig oplevelse i virkeligheden. Fordi han har... Tror du ikke på det heller? Jeg ved, hvad det kan gøre. Drænord, det kan gøre en strand lidt tørrere, men det skaber jo ikke sand. Den moderne kystbeskyttelse, det er indpumpning af sand og bygge stranden op igen. Det kan han jo ikke gøre. Hvad så med høfter? Høfter, der bygger vi fortsat en del af i floren, når vi skal holde på sandet. Tror du ikke, det kunne hjælpe med høfter her? Der er jo bygget en del høfter, og de holder lidt på sandet. Fru Brun herhen og sidder ved siden af Per, og vi er jo lidt skeptiske om, han bliver sitten stille, fordi at... Han har jo fart på. Hvad synes du, Kåre? Han bliver ved med at holde til den fart. Hvordan kan du holde det ud? Nej, men det kan jeg heller ikke hele tiden. Hvad siger du til ham? Jeg siger, hold mund. Nå. Nej, det snakker han lige så meget... Ja, han snakker forfærdeligt meget. Hvad gør han? Ja, han gentager. Hvornår er han anderledes? Nå, han sidder jo meget med sine papirer og arbejder, så er han fuldstændig tavs, og så er der ingen, der snakker. Nå. Ja. Hvad foretager han sig sammen med dig, når han ikke render ned ved hans museum? Og... Ja, vi har altid gået aftenture, når han var færdig med arbejdet. Ja. Og du er født her i Skagen? Ja. Hvor er du født henne her i Skagen? Det er hus lige derovre. Ja, et hus derovre, indtil min morfar døde, så flyttede vi ind her. Var det over på Søndervej? Nej, det var lige nede på, på der, hvor annexet ligger, hvad hedder det? Nå, det er Ankersvej. Ja. Der er du født ned. Ja. Ja. Der er jeg født. Og min bror også. Og du er en hjortfamilie? Elisabeth. Ja. Elisabeth. Der er vist nok 3 hjortfamilier her i byen. Ja. Tror jeg nok, ja. Der var jo Henry Hjort. Og så var der Eskil Hjort. Ja. Og Eskil og Henry, de var jo brødre. Ja, de var brødre. Det var, ja. Men det var ikke den familie, det var ikke du var. Den familie. Nej. Hvor, så gik du også i skole her i Skagen? Ja. Til og med realeksamen, så skulle vi jo afsted til Jørgen. Der var ikke gymnasium. Hvor fandt du ham derhenne? Ham, der sidder ved siden af dig. I et tog. I et tog? Nå, det var i Skagens tog. Min master og hans mor var udlærte hos Brøndums, som de unge piger blev. Ja. Ja. Og derfor kendte jeg, jeg er altid kendt piger, men altså ikke andet, fordi andet, han er 5 år ældre. Det var jo stadig forstået. Buds pæne piger skulle ned hos Madame Brøndum. Ja, ja. Lærer, ja, de skulle lære udsøgning. Og Madame Brøndum, hun sendte min mor som pair girl, altså som stuepige, til Drachmann, til Holger Drachmann, og der er nogle gode historier der. Både Jørgen, ja, vi boede jo sådan derinde. Ja. Og hvad uddannede du altså til? Ja, så kom jeg på apoteket og uddannede en masse for farmaceut. Og der skulle jeg så til København også og læse og tage sin eksamen. Ja. Og var så heroppe på apoteket i Skagen? Ja, der var jeg disciple. Det var Grejersen og Hvad vil det sige? Disciple, det var, at man skulle lære alting. Jeg skulle afsted til København, og jeg skulle vel afsted til Jørgen. Og op til studentereksamen. Ja. Og du var meget ked af dig og meget nervøs. Nej, og så satte jeg ved siden af dig og trøstede dig. Og det gjorde indtryk. Det gør han stadigvæk trøste dig. Jeg holder på hende. Ja, det kan jeg. Hvis du er ked af det og længes hjem til Danmark. Jeg har ikke meget ked af det. Du længes ikke hjem til Danmark, så? Vores datter længtes frygtelig. Hun var 10 år, da vi fløj derover. Ja. Og hun fik det løfte af sin far, når jeg skal på gymnasiet, så vil jeg hjem til Danmark. Ja. Og hun kom på kostskole i Kademinde og... Ja. Og fik hvad forbindelse har I med? Så nu er hun læge, og hendes datter er så stor, hun er næsten færdig som læge. Vi er jo gammel. Ja. Vores datter og svigersøn bor i et meget stort hus i Charlottenlund. Ja. Og det er faktisk indrettet med en lille lejlighed ovenpå. Hvor I så og den har vi så hver gang vi kommer. Ja, vel, så, ja. Og så har de hele den store... Ja.
Kommer de så her og holder ferie også her, hvor vi sidder her på gæstgivet? Ja, vores datter og søn er lige været, og de kommer, og børnene er altid kommet. Vores datter er altså i virkeligheden skavbo. Og så I har været hjemme her et stykke tid, glæder I så til, at I skal afsted igen? Ja. Nå, gør I det? Hvad glæder jeg til af ro og fred? Ja, vi bor så kan han jo ikke så lige fange. Vi bor et meget dejligt sted. Vi bor på en ø. Ja. Med børn har I? To. Fire børn. Ja. Kommer de så også her, eller? Ja, de kommer. Nå. Okay. Ja, også til staterne over til derovre. Ja. Vi har jo nogle vældig gode, til at sende billetter. Vældig gode børnebørn. Ja. Vi er meget stolte af dem, fordi vi har en pige, der kun får 13 i sine eksamener. Ja, det er flot. Og så har vi en sønnesøn, der nu rejser til USA med en amerikansk legat på $28,000 plus $200,000, som han har fået, fordi han er så forbistret og dygtig. Lige spørg om, hvad kunne du tænke dig at blive husket for? Det kommer an på, hvor det er henne. Jamen, nu kan jeg begynde i Danmark. Her i Danmark? Ja, i Danmark, der vil jeg blive husket for altså, den indsats, de gjorde for at få Thyborøn-kanalen til at forblive åbent. Ja. Det vil altid være. Ja. For ja, når jeg kommer til Brøn, så er jeg jo kommet. Og det er jeg husket for og frygtet for på samme tid. Ja. For jeg rejste den sag så kraftigt, at de ministerier blev slået ud. Det er jo ikke normalt til i Danmark. Og det er altså i Danmark, vil jeg huske det. Og så selvfølgelig er jeg jo glad for at etablere den udstilling, hvor jeg får lavet til at vise jer en hel masse. Hvad sagde du til ham dengang, at han sagde, at han ville lave museum her i Skagen? Jeg holdt min mund. Jeg sagde, at han kommer aldrig til at være i Skagen sommer efter sommer, hvis han ikke har noget at gøre. Ja, i øjeblikket finder vi os nede i Skagen Odde-modellen, der er blevet etableret i 1996. Og jeg har været den, der har været initiativtager her til, og jeg er Dr. Per Brun. Jeg er skavbo. Skavbordet kommer af, og jeg siger, at de er glade for at komme derned, fordi de kan se, at det er Skagen. Det er helt sikkert. Det kan de se. Det er Skagens erhverv, Skagens natur, det, de kan lide det.